alle sammen. Det her er anden episode af vejen til 450 kilo raw total, eller 1000 pounds. Den her episode er lidt anderledes, da jeg glemte at filme den første dag med bænk og dødløft, så det bliver kun en squat og overhead press træning, men så filmede jeg så mere af min træning for at få videoerne til at blive lidt længere, så det ikke bare var halvanden minut eller sådan noget. Så. Men ja, i den her uge, der startede jeg et nyt program. I stedet for at køre kun singles, så kører jeg i den her for eksempel, der kører jeg 4x4 med 85% af min one rep max, som der står på skærmen. Den klarede jeg sådan okay, vil jeg sige. Det var ikke specielt hårdt, da jeg fokuserede meget på, da jeg er lidt skæv i kroppen, at virkelig at få brugt mit højre ben lige så meget, som jeg bruger mit venstre ben, for det kan godt være lidt svært nogle gange. Men ja, så både i overhead press og squat lavede jeg 4x4 med 85%. I squat var det, hvis du står på skærmen igen, 92,5 kilo. Og i overhead press var det vist 50 eller 47,5, men det kommer lige om lidt, så det kan I se. Så ja, det der styrkeprogram, det er noget, jeg selv har lavet, det er ikke at jeg køber af folk. Jeg sad og brugte nogle timer på det, og så brugte jeg noget, der hedder Prelipens Table til at lave det, som egentlig alle styrkeprogrammer er lavet over. Så. Men hvis det måske, det er kun et måske, at måske kan man kunne købe et styrkeprogram, der er af mig. Måske, men jeg ved det ikke endnu. Jeg ved ikke, måske vil jeg hellere lave en video, der fortæller, hvordan I selv kan lave det. For jeg vil, jeg hellere lære jer at lave et, end at sådan skulle give penge, eller få penge af jer for sådan et styrkeprogram. Så vil jeg hellere lære jer det, så. Undskyld, hvis jeg sådan lyder træt på noget, jeg lige vågnede. Det er måske, min stemme er lidt anderledes, men i dag skulle jeg møde klokken 12, fordi to af mine moduler er aflyst, så det er virkelig dejligt. Der kan jeg også lige se ham, der lige gik der. Han spurgte mig, om jeg havde brug for en spot, og det, jeg kan godt lide, når folk faktisk, i stedet for bare at spørge, inden du skal bruge, sådan, inden du går i gang med sætter, de faktisk bare går over og kan se, at du måske skal bruge den, og stiller sig klar til at gøre det. Det gør jeg selv. Jeg synes, det giver en mere sådan en tryghed, kan man sige. Når folk godt ved, at der er nogen dernede, der ved, hvordan man gør det, og der faktisk gider at gøre det. Så ja, her kan I se overhead pressen, det var 47,5 kilo. Den var noget hårdere end min squat, da jeg vil selv sige, at jeg er sådan ret svag i overhead press. 47,5 er ikke specielt meget, vil jeg sige. Jeg vil gerne, det måtte gerne have været måske 55 på det, der gerne have været, hvis jeg skulle have været. Hvis jeg skulle have følt min styrke var lige så godt som lige så god som med bænk, squat og dødløft, så. Men ja, altså, jeg synes, den kører hurtigt op. For hvad, 3 uger siden eller sådan noget, der kunne jeg kun tage 55 én gang. Det var sådan min one rep max, som jeg bruger også 85% af 55 her, da jeg ikke har kørt noget højere, men jeg kørte sidste uge kørte jeg så 4x1 med det, som var noget nemmere end bare, altså, som var noget nemmere end den ene rep, jeg kørte for 4 uger siden. Så der kunne jeg virkelig mærke, at jeg faktisk var blevet stærkere, så det er jo dejligt, at man kan se progress, når man lean bulker. Her så kan I så se, at den er speedet lidt op, så det her det er resten af min træning. Ikke det hele, men noget af resten af min træning. Som er bare for at få den lidt længere, for nu er der kun gået 4 minutter, så nej, der er mere, jeg lige skal fortælle. Så. Og det man kan se, hvis det kommer sådan noget som det her, det bliver ikke normalt, at der kommer resten af min træning, da jeg har andre videoer til at vise det, men hvis jeg glemmer at filme, for eksempel mandag, når jeg dødløfter og når jeg bænker, så kan jeg lige så godt lave videoen længere ved at vise resten af min træning, så det er derfor, der er sådan lidt anderledes den her episode. Men normalt vil det kun være bænk, squat, dødløft og overhead press. Så bliver vist i videoen, og kun mine tunge løft, kan man sige, for jeg gider ikke vise opvarmningen hver eneste gang. Den har jeg vist også vist på et tidspunkt. Så ja, jeg har nogle fremtidige videoer måske, der kommer til at komme. Det er en fysik-update. I kan jo se, jeg er stadig sådan forholdsvis lean, kan man se på mine skuldre. Jeg holder godt nok ikke særlig meget fedt på mine skuldre, men det bliver lavret både min mave og min på min lænd, så jeg har dem love handles. Der gik Aronson lige foran mig, det okay. Så alt mit fedt bliver holdt på min mave og min lænd, hvilket ikke er så fedt. Ja, så selv min ryg har næsten ikke noget fedt, på min skulder er næsten ikke noget, min arm er næsten ikke noget, og mine lægger og mine ben har heller ikke specielt meget. Så det er virkelig kun på min, specielt på mine lower abs og på min lænd, at det hele bliver holdt. Så. Men også sådan noget som en forklaring på FFS med macros, som er den måde jeg spiser på, vil nok også komme i fremtiden. Så. Men ja, her sluttede anden episode af vejen til 460 kilo raw total. Jeg håber I har nyt videoen. Jeg synes selv mit commentary er blevet bedre. Det plejer man ikke at sige, men ja. Så jeg håber I har nyt, og håber I vil tune ind næste gang. Vi ses.